Ja, jeg tager en pump. Oh my god, giv mig den. Hvem er det? Hvem er det? Jeg har givet den nogle... Jeg fik en. Ej, King! Ej, jeg skulle lige til at tage den. Oh my god. Oh, må jeg godt få den? Du må godt få den der. Wow. Jeg troede, det var King, der landede på mig til at starte med. Hvor er du hen? Hvad farve er du? Ja, jeg ser dig. Nice, det var en eller anden... Jeg ved ikke, hvad den hedder. Hvor kommer det fra? Hvem skyder du på, dude? Hvorfor skyder du på vores teammate? Det var også hårdt at finde ordentlige medarbejdere med 2 days. Rie, hvorfor begynder du ikke at streame noget Minecraft? Det er fordi, at min Minecraft-account, den virker ikke lige i øjeblikket. Så kan du bare købe en ny en. Jamen, det har jeg ikke lige råd til, du ved. Okay, så du har lige købt en kæmpe lejlighed. Men alligevel, så har du ikke råd til en Minecraft-app. Ja, det er helt korrekt. Der er ikke nogen, der har set en AR, vel? Så giv mig da den der. Hvad gør det at bruge en support creator hoved? Du støtter en YouTuber eller en streamer, så du støtter mig i det V-box, du bruger. Lexi. Slap lige af, Gollum. Lad os starte nu. Hvorfor? Hvad? Hvorfor kunne jeg ikke bygge? Okay. Okay, Jon, fair nok. Min fejl. Whatever. Okay. Nå, men lad os bare hoppe op af. Nå, skal vi ikke bare hoppe videre, drenge? Dude. Det er min. I swear to god, det er min, den der. Nå, lad os hoppe ind mod zonen. Altså, hvorfor er vi ikke blevet streamsnipet endnu? Kom, drenge, vi skal ind mod zonen! Så jeg gider da ikke bare stå der på glo. Så vi er ikke engang blevet streamsnipet. Folk er nok også bange for at streamsnipe. De er bange for ikke at komme hen for at blive bandet. I dag er det faktisk præcis en måned til at følge sig. Hvor gammel bliver du så? 11. Oh my god. Så du er snart også teenager, så? Nej, jeg vil ikke være. Nå, du vil ikke være teenager. Ja. Står ikke nogen inde i busken? Altså, skal vi bare tjekke alt busk nu, eller hvad? Så sidder i den ene bus, vi ikke tjekker, ikke? Så kan det godt være, at de kommer ned og lander på os. Vi skal lige holde øje så. Så husk at sætte traps. Ja, det gør de. Det. Hvad er det? Der er i hvert fald en her. Jeg ramte 50. Altså, jeg ved ikke, hvor de er landet henne. Ja, det er lige. En rød katemis. Jeg er 2 hvide. Okay, der er også en fisk, tror jeg. Lovely. Han rusher alle sammen. Ja. Ej, det mener jeg. Ja, jeg blev også ramt. Guys, vi skal bare puste dem der. De skal ikke nå hele. Er det din dem der? Ja. Ja, det er min. Der kommer en over for højre af, der bygger op. Så hold øje. Ja. Kommer ind. Åh, det er King, mand. Ej, jeg blev forvirret der. Vi er King. De flygter. Vi var bare rundt med sådan nogle kyllinger, mand. Det er lang tid siden, jeg spillede squats. Har du minis? Ja, thank you, sweetie. Nå, der. Jeg tror næsten, jeg skød igennem min teammate. Der kommer nogle andre, der lander på. Ja, vi hopper lige over til ham her og finisher ham. Men det var ikke ham, der byggede, så der er en mere, ikke? Jo. Ja, nej, men det var en anden, der kom bagfra. Jeg skal lige have den der. Han var lidt en dumbfuck af den i et træ. Og vi kunne tage den her, Slap herovre. Tag den. Der er robot, så den skal vi lige holde øje med. Kan vi dræbe den robot, guys? Den står over 285. Ja, sådan der. Goodie. Vi er imod et hold, ish, cirka. Det gør sig splittet. Han er lov ham, der går der. Han er kun en. En, der har været her. Hvem var det? Hvem skød efter mig? Det var ikke dig, vel, Basic? Nej. Okay, der var en eller anden ape, der skød efter mig. Jeg har ingen idé om, hvorfra. Hvor blev vi skudt fra? Det er mig. Ham der, han er... Hvor f*** er jeg egentlig henne? Jeg tror, han virker sådan selv meget tryhard. Er de alle sammen ikke tryhard? Det er stærkigt. Jeg skulle sige, at det ikke er stærkigt, så. Sæt traps, hvis du har mulighed for det. Nice! Oh my god, vi vandt! Oh my god, vi vandt custom games! What? Hvad? LOL! Det var nemt, mand. Ej, det var så nemt. Jamen, I overfører lige 30 kroner for carry. Det var så lidt. I skal fuldstændig try det. Som om det var jeres sidste dag på jorden i Fortnite. Ja, det er lidt pres på. Eller mig og min ven, ikke? Og vi har hele tiden prøvet at komme sammen med dig, hvor vi begge er sammen. RIP. Nu kom du sammen med mig, bare uden ham. Hvor han er henne? Kører han solo, eller hvad? Og han kører også bare squats. Hvorfor I så ikke stuet op sammen så i squat, og så... Det er fordi, så kan vi ikke møde dig. Det kan I da godt. Nej, men bare squat, og så bare jer to, og så fill efterfølgende. Ja, men det kan du ikke, fordi så kommer du kun med sammen med dudes, og så bliver det bare to. Jamen, se, det er også uheldigt. Jeg troede, man kunne komme med lige meget. Okay. Leaf, jeg har sådan en chok-chok til dig, du kan få herovre. Tag den i stedet for.
Vi skal nok vinde den her. Nu er det tredje gang, jeg har prøvet at få et win med dig. Så jeg satte dig også på, at I giver mig noget. Nu gider jeg ikke blive ved med at carry. Jeg er stadig ikke live, for jamen, jeg er fuld flæk i dag. Det hjælper lidt, når det er, jeg streamer en dag mindre om ugen. Der, så jeg er sådan lidt mere fresh. Kan du have kisten hop? Wow, så er der ikke nogen kiste op. Det er også ikke havde. Så er jeg kommet hele vejen herop for ingenting. Damn you, Fortnite. Damn you. Kan vi bare overfælde? Jeg håber på, at vi ikke dør. Kan vi være med? Alle kan være med. Ah! Kan jeg ikke se, at han havde slasket den? Der er droner her. Det er min drone. Så jeg dropper lige en heavy sniper til mig der. Ej, det gør den svare overhovedet ikke. Der er der ikke en combat der. Jeg åbnede SMG'en, fordi så heldig er jeg nemlig. Vil du have SMG'en eller? Ej, jeg troede, det var en SMG! Den blå, ej, en blå SMG! Hej! Der er lige en pump til mig her. Ej, så er det bare sådan... Ja. Drum ting, mand. Combat her. Hvad har vi herinde? Lige have løgsovs, mand. Jeg har ikke haft en grenade launch hele dagen! Hvad ligger der? Den der skal jeg have. Nemt, mand. Er nogen, der har rockets? No. Ja, jeg har. Hvad for noget? Der er nogen, det ligner tryhard, der står der. For Au! Den er bag dig. Ja. Tak, søde. Er han alene? Er han low? Er de ven? What? Nå. Ja, men jeg ramte ikke mig. Er det ham? Oh my god, jeg skal ikke være herop. Jeg ved bare, hvis jeg går derop, så dør jeg. Er det fejl? Bare lige skrive. Ikke råb, sød! Leaf, ikke råb! Alle mennesker! Zone, du skal væk, Leaf. Leaf. Eller skal jeg riste dig? Jeg smelter! Jeg smelter! Så det var også uheldigt. Det var derfor, jeg sagde, at han skulle løbe, mand. Der er personer lige dernede. Lige dernede. Det var sgu da ikke min AR, det der. Der er også en til højre. Jeg kan ikke lide den her situation, vi står i lige nu. Altså, vi kan gå på en af dem. Ham, den ene, han går tilbage. De går tilbage, tror jeg. Altså, jeg kan godt gå amok. Nu skal vi også bare være enige om, vi går amok. Så launchpadder de. Ej, nogle aber. Han står ved træet. Op 330. Men lad os bare hoppe ind mod zonen, så. Jeg kan mærke, hvis vi leger med ham der, så dør vi. Han er headshot over. Ja, han har også ramt 25 mig. Ja, han er på. Bare finish den der app. Se, Maria, jeg kan ramme ham. Super nice, awesome, cool. Ind mod zonen. Den fra mit hold kommer nu. Jeg har min killer ser, jeg bliver streamsnipet. Hvorfor er det rød, der er bagerst? Pokker sig også. Kan de er nede 60? Okay. Ej, det er så heldigt, det der. En skal hurtigt heal mig. En hurtigt. Han får mig lige på spidsen der. Det var bare Sigurd der over mig. Jeg skulle lige tage tisse bukserne. Bare ind. Jeg når lige at bygge. Yikes. Bandage? Tak. Hvor lang tid tog det lige? Giv dem flip. Han død. Flip. Trap. Må jeg få skaren? Det er det nok. Fint. Inden for skibet af. Jeg har ikke nogen material. Okay. Ja, jeg kan heller ikke gøre noget. Hey, der er launch hold lige her. Jeg prøver at gøre, hvad jeg kan. Han er dinget 66. Jeg er fuldt forvirret her. Jeg har mistet mit shotgun. Jeg ved ikke, hvorfor det. Hvem døde herop? Det var mig, jeg dræbte en. Nice, good job. Sorry, jeg lige tager her. Bare brug launchpad, det er i orden. Bare efter. Det er fint nok, hvis I bare overlever uden mig. Jeg går lige hurtigt ind i den her, destroyer den. En track. Tak. Se, Marie, jeg har ikke lavet en skid over flygt. Jeg ramte en for 66 ding, okay? Altså, nu ser jeg den nakken. Oh my god, lige ved siden af os. Lige ved siden. Okay, jeg går mok. Det var nogen. En knocket. En high ground nu. Nice, good job. Jeg ramte Sigurd lige i krøderen. De dropper alle sammen. Awesome. Jeg prøver bare lige at cutte dem af hernede. Skal vi ikke bruge båden? Jamen, de pusher nu. Vi bliver nødt til at rappe, når de pusher, guys. Pas på. Det kommer den der dims oppefra. Hvem har rockets? Hvem er det? Tak. Så det er jo lige med, hvem vi så skal push. Der er ikke nogen, der har noget healing, vel? Jeg har min. Oh my god, ja. Okay, jeg har kun 2 rockets tilbage. Ramte en 150. Jeg pusher bare ind mod zonen her. Jeg prøver at få den her. Okay, jeg skadede en 150, og jeg crackede 2.
Ja, der er en lige over dig, Sigurd, der er sygt low. Han er død. En er betræet. Ah, yes! Yes! Let's go! Oh my god! Let's go, man! Havde 5 HP, Maria havde 4. Inklusiv shield, okay? Ses, bror, mand.